Hej alle sammen derude, Oscar her. Jeg sidder sammen med Novo Plekko-drengene lige nu, og vi skal lave en video. Ja. Vi skal lave Whisper Challenge, og det bliver sjovt, tror jeg. Så det fungerer sådan til jer, der ikke ved det, at jeg tager det her headset på, og så spiller Novo Plekko en sang. Jeg har faktisk lavet min egen sang. Og han har lavet sin egen sang. Jeg har også lavet min egen sang. Og du har også lavet din egen sang. Jeg har faktisk lavet også en preview, der også lige sådan kom først. Nå, jeg tager i hvert fald headsetet på nu, og så kan jeg ikke høre noget de næste 10 minutter eller sådan noget. Ja, vil du starte med spørgsmål? Ja. Yes. Jeg er klar nu. Jeg kan slet ikke høre, hvad jeg selv siger. Okay, I taler. Ja. Vi er klar nu, og Oscar har en rigtig sådan sød lille bue, vi har. Ja. Ja. Vi kører, jeg er klar. Ja. Er du en prinsesse? Hvad? Er du en prinsesse? Har du købt nogle prinsesser? Er du en prinsesse? Er du en prinsesse? Ja! Kan du lugte min hundelort? Hvad? Kan du lugte min hundelort? Har du nogensinde købt en flip-flip-flip? Okay, vi laver lidt færdigt. Har du lugtet min hundelort under min sko? Har du nogensinde kysset en hundelort under min sko? Har du nogensinde købt en kondom? Nu er du grim. Du er grim. Nu du er grim. Du er grim. Nu du er grim. Nu du er grim. Ja. Er det dig eller din parfume, der lugter så godt? Er det dejligt at få din mave pusset? Er det dig eller din parfume, der lugter så godt? Er det dejligt, at din far filmer, når din brud lugter? Hvad var det, du sagde? Jeg sagde, er det dejligt, at din parfume, der lugter så godt? What the fuck? Hvornår har du sidst knippet? Hvornår har du sidst knippet? Ja. Yeah. Hvordan kan du være så god? Må vi lige høre, hvor høj den er? Prøv at sige noget til mig. Hvor mange høns har du klippet? Hvordan kan der fucking være så god, mand? Man kan slet ikke høre noget. Den er mega fucking høj. Jeg skal lige have en ny sang. Nej, det var dig, jeg troede, den er knippet. Ja, okay. Du så. Jeg skal lige... Skal jeg svare nu? Nej. Hvor lang er din dildo? Hvor er det, din hat er? Hvor lang er din dildo? Du siger det simpelthen bare endnu. Hvor mange? Nej, det giver ikke nogen mening. Hvem har din dildo? Tænd på. Hvor lang er din dildo? Hvor lang er din dildo? Ja. What? Du må ikke viske det. Ja, du hører mig, når jeg visker. Jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Hvad sagde du? Nej, det var ikke særlig fed. Så jeg ved så, hvad jeg kunne høre dig, hvis du så visker. Nu har jeg en til Oscar. Er det din mor, eller er det en luder? Hvad? Er det din mor, eller er det en luder? Min mor er ude foran døren. Nej. Jeg gætter bare. Prøv at tænde højt, mand. Er det din mor, eller er det en luder? Okay, men sig igen. Er det din mor, eller er det en luder? Jeg kan slet ikke høre, hvad siger. Der piller jeg lige næs. Er det din mor, eller er det en luder? Er din mor... glad? Luder. Hvorfor... Han blev bange. Det var fandme svært, jeg troede det der. Det er sådan, nogle gange, så forstod jeg ikke en skid af, hvad jeg sagde, og så nogle gange, så kunne jeg sådan nogenlunde gætte mig til det. Mm. Det var svært. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den her lille video. Jeg håber, det var sjovt. Ja. Det var faktisk... Det var mere svært, men... lige meget hvad, det var, så... Det var også svært at finde på jokes, vil jeg sige. Jeg forstod heller ikke, var der nogen jokes overhovedet? Jeg tror mere, at det var shit. Det var alt muligt ordfyret af. Hvis I gerne vil se mig lave den her Whisper Challenge med Novo Plekko-drengene, så gå ind på deres YouTube-kanal, og link til videoen kommer lige her. Nemlig.
Gå ind og klik, fordi der er vi alle sammen. Klik! Nej. Klik! Klik! I skal klikke på den lige her. Jeg vil klikke den. Klik den. Klik, klik, motherfucker. Klik, klik, klik.